Vi skal undersøge, om vores observerede data følger vores i forvejen kendte forventede værdier fra en større statistisk undersøgelse eller en teoretisk model, skal vi bruge KIE-testen. Fordelingen af kvinder og mænd i befolkningens antages at være henholdsvis 51 og 49%. Denne fordeling skal også kunne findes i en stikprøve, hvis undersøgelsen skal kunne bekræftes som repræsentativ med hensyn til køn. Antager vi, at i forbindelse med statistikundersøgelsen at vi har en stikprøve på 186 personer, vil vi undersøge, om disse 186 personer fordeler sig på køn på samme måde som populationen. For at lave en KIE-test er det vigtigt, at man har en nulhypotese, som er den hypotese, man skal teste. En nulhypotese er altså en slags antagelse, der afprøves i en statistisk test. Et eksempel på en nulhypotese er f.eks. at to medicinske apparater, et gammelt og et nyt, har den samme virkning. I den statistiske test undersøges det, så om der er så meget modstrid i nulhypotesen, at den må afvises. Og det sker, hvis målingen af det nye apparat viser, at det nye apparat måske er meget mere effektivt end det gamle. Og i forhold til chokoladeprojektet, der havde vi så en nulhypotese, som hed, at vi antager, at stikprøven på 186 respondenter er repræsentativt for fordeling af køn i befolkningen. Det vil sige, at afvigelsen fra befolkningens kønsfordeling, som er i virkeligheden, og den fordeling, der er i stikprøven, er minimal. Så det vil sige, at den kan måske forklares ud fra en tilfældig variation. Signifikantsniveau. Det er, at vi har valgt et signifikantsniveau på 5%. Det vil sige, at vi vil forkaste hypotesen, hvis vores beregning viser, at en så usandsynlig stikprøve højst vil optræde i 5% af tilfældene. Det vil sige, at hvis sandsynligheden for, at vores stikprøve forekommer, er under 5% på betingelse af vores nulhypotese, så betragter vi det som usandsynligt en stikprøve, at vi vil forkaste hypotesen. Når man skal beregne KIE-test, bruger man denne formel. KIE-test er lige med summen af de observerede antal minus det forventede antal i anden, divideret med det forventede antal. Og jo større afvigelsen er fra de observerede værdier og de forventede værdier er, desto større er x i anden teststørrelsen. Og vi vil gerne vide, hvor stor usandsynlighed vores x i anden teststørrelse har. Frihedsgrader. For at kunne vurdere denne sandsynlighed, skal vi kende antallet af frihedsgrader. Da vi kender observationssættets størrelse, vi stopper jo ligesom vores stikprøve, når vi har de 186 personer, kan vi beregne antallet af kvinder, hvis vi kender antallet af mænd eller omvendt. Man siger derfor statistisk, at der er en frihedsgrad. Hvis vi kalder antallet af kriterier for et køn, mand henholdsvis kvinde, kan vi beregne antallet af frihedsgrader som f lige med k minus 1 minus eller lige med 2 minus 1 lige med 1. P-værdien. P-værdien er et mål for hvor statistisk sikkert et resultat er. En p-værdi på 0,05 angiver, at der er 5% sandsynlighed for fejlagtigt at godtage et resultat, selvom det ikke holder. Det vil sige, at hvis man kommer frem til et resultat med en p-værdi på 0,05, er der 95% chance for, at resultatet holder, og at det ikke bare skyldes statistisk usikkerhed. Ved hjælp af KIE-test kan man udregne rigtig mange forskellige muligheder for en given observation. For eksempel kan man lave noget, der hedder en uafhængighedstest, hvor vi for eksempel i opgave 4 i chokoladeprojektet skulle regne på, hvorledes kønnet er, eller indtaget af chokolade er afhængig af kønnet. Og det vi gjorde var, at vi satte det op i sådan en boks her, hvor vi så havde observationer hos drenge, altså hvor hyppigt de spiser chokolade, og det samme med pigerne herovre. Og derefter så lavede man en såkaldt KIE tovejstest, hvor at man har to inddelingskriteриer, altså henholdsvis drenge og piger. Og så ud fra det, så kan man så få sine værdier om hvorledes at, for eksempel hvis man siger en nulhypotese, at vores drenge og pigernes indtag er ens, så kan man for eksempel se ved hjælp af signifikantsniveauet og vores p-værdi, om det ligesom også er tilfældet. Dette kaldes goodness of fit-testen.